I et mindre rum i bygningen i Vejle har en lille gruppe mænd taget plads. To gange i ugen mødes de med et brætspil mellem dem. Samme scenarie udspiller sig i to andre rum. Vi er blevet så mange her mandagen faktisk, at vi har været nødt til at lave en gruppe om torsdagen også, fordi vi kan ikke optage flere lokaler i bygningen om mandagen. Klubben med navnet Too Many Dragons kan næste år fejre 20 års jubilæum. Og selvom vi lever i en tid, hvor computerspilindustrien har gyldne dage, trækker brætspil fortsat i mange. Jeg får ikke til nærmest det samme sociale aspekt ud af et computerspil. Fordi det er dig og computeren. Og så kan du godt sidde og snakke med ham ved siden af, eller snakke med ham over Skype. Men det er simpelthen ikke det samme. Du har ikke den samme føling. Her der sidder vi sammen, vi sidder og griner, vi sidder og hygger, vi kan tage ud og spise. Det er så socialt. Samme oplevelse har Gert Hansen, der også indimellem spiller computerspil. Der er et stort socialt aspekt i det, fordi man kommer helt naturligt til at snakke om en hel masse ting. Så selvom man skulle måske ikke lige er i humør til at snakke med andre mennesker. Computerspil er en meget ensom oplevelse, synes jeg. Selvom man måske spiller med nogen på nettet, så er det ikke den helt samme oplevelse, man får ud af det. Men det er ikke Matador og Ludo-brikker, der rykkes rundt på i lokalet. Jeg elsker tunge brætspil. Jeg elsker tænkebrætspil. Men hvis alting er tilfældigt, så er det jo ikke, hvad skal man sige, så er det jo ikke dig som spiller, som egentlig har afgjort udfald. Det har været et luck of the draw med, hvem der lige fik de heldige ressourcer eller sådan nogle ting som det. I stedet er det ofte rollebrætspil med farverige figurer, der ryger på bordet. Eller som denne aften, Battlestar Galactica, hvor spilleren både spiller sammen og mod hinanden. Du skal jo holde massen, du skal spille en smule teater, ikke en smule rollespil, for ligesom at overbevise om, det var altså ikke mig, der lige ødelagde hele det her, så vores reaktor sprang i luften eller ting som det, ikke? Den tager gerne 3-5 timer, som spiller Battlestar. Og hvis du kan blufte igennem det hele, den der følelse af sejr på ikke andet end dine egne, hvad skal man sige, talenter, er nok det, som jeg og den type brætspil, jeg bedst kan lide.